Rednecks. Harut Oschel, Doseöl. By the way, Helmut Lotti, Tyskland der Denwei. Du tager du dig sammen din uti i Københavner. Jeg skal bruge 2 dåseøl. Er du med? Vi er så tørstige, så vi kunne patten dø i vandrådet. Haha, gå ind. Ved du hvad? Jeg har Tuborg på plastik. Inge klinke klanke. Tomato på dåse. Og I skal have Tuborg på dåse? Nemlig. Keine problemer, mine herrer. Keine problemer. Tuborg på dåse. Voilà. Vel. Oh. Farvela. Og for Saddam. Forbandede finlander.